Trykbølger strålede ud, sole spredtes, stjernestøv blev presset sammen til sten og sten til asteroider. En ny planet var blevet til. Det var Jorden for 4,5 milliarder år siden. En glødende smeltedigel af kogende lava opstod ved sammentrykning af meteorer, indhyllet i skyer af damp og giftige gasarter. Lidt efter lidt blev planeten koldere. Dampen fortættedes og blev til verdenshavene. De nye kontinenter flød på smeltet stenmasse og gled langsomt om mellem hinanden på jordkloden. I den yderste rand af storkontinentet Gondwana lå det land, vi nu kalder Australien. Dets bjergarter er ældgamle. Nogle af dem har ligget på klodens overflade i længere tid, end der har været liv på landjorden. Vind og regn har slidt og formet dem gennem milliarder af år. I perioder har lavvandede have dækket dele af det australske kontinent. Kulden har nedbrudt den gamle sandsten og andre lag, der indeholdt forsteninger. Derfor findes der kun sparsomme og spredte rester af Australiens fortidige dyr. Andre steder på jorden har de tidlige dyr, der alle levede i vandet, efterladt knogler, som med tiden forstenede. Fisk, der trak vejret ved at sluge luft, var de første virveldyr, der krøb op på land og slæbte sig hen over mudderfladerne fra vandhul til vandhul. Med tiden blev finnerne til lemmer og gællerne til lunger. Fra fisk udvikledes padderne. Padderne gav ophav til krybdyrene. Nogle af de krybdyr, der levede for 300 millioner år siden, kom til en af naturhistoriens store skilleveje. Den ene retning førte til pattedyr, den anden til dinosaurer. Denne gruppe krybdyr rejste sig på stærke bagben og drog frem som herskere over landjorden. På samme tid gik andre krybdyr i den retning, der førte til pattedyr. Koldt blod blev til varmt blod. Skæl blev til pels. Og mens dinosaurerne blev stadig større og mere dominerende, blev pattedyrene små og lidet i øjnefaldene. Men pattedyrene overlevede og bredte sig over Gondwana og ind i Australien. Under dinosaurernes fødder fortsatte jorden med at antage nye former. Den hede og flydende stenmasse under jordskorpen pressede på og rev storkontinentet Gondwana i mindre stykker. Afrika gled mod nord. Sydamerika, Antarktis og Australien hang stadig sammen. Men der dannedes kløfter med glødende stenmasse. Det var begyndelsen på bruddet mellem kontinenterne.
For 110 millioner år siden var den australske del af Gondwana et køligt og behageligt land, bevokset med cykadeer, bregner og nåletræer. Et sandt paradis for dinosaurerne i kridttiden. Her er for eksempel rovdinosauren Allosaurus. En bedre mor vil man ikke kunne finde. Men Allosaurus var nok det sidste, de planteædende dinosaurer ønskede at møde. Og her kommer Timmy Mimus med lang hals og ben som en strus, og en appetit som en varan, når det gælder andres æg. Der findes ufarlige måltider og farlige måltider. Noget af det allerfarligste, man kunne gøre i Gondwana, var at æde en Allosaurus-unge. De dyr, der levede i Australien, var nu nærmest afskåret fra resten af Gondwana. Australien var på vej til at blive et kontinent for sig selv. I de kølige floder trivedes de labyrintodonte padder. Sådanne dyr var uddøde på andre kontinenter 30 millioner år tidligere. Australiens pattedyr var endnu mere ejendomlige. Et af de ældste, man kender, er Styropodon, en gammel slægtning til næbdyret og myrepindsvinet. Styropodon lagde æg, ligesom dens forfædre og krybdyrene, og ligesom dens efterkommere og kloakdyrene. Men når ungen var udklækket, drak den mælk hos moren, ligesom andre unger af pattedyr. Og så, for ca. 65 millioner år siden, skete der noget drastisk. I havet forsvandt blandt andet de store havkrybdyr. Fra luften forsvandt pteosaurerne, flyveøglerne. Og på landjorden, på alle kontinenter, drog dinosaurerne det sidste åndedrag og udstødte det sidste brøl. Der er kun fundet en sparsom mængde af fossiler i Australien, og de har ikke bevaret spor, der giver forklaring på, hvad der skete. Selv i Nordamerika, hvor der findes mange flere fossiler, kan man ikke afgøre, om det skete gradvist, at flere dyregrupper uddøde, eller om det skete pludseligt ved en voldsom hændelse. Dinosaurerne havde eksisteret på jorden gennem 140 millioner år. Da de bukkede under, blev der plads og muligheder for de mindre dyr. Pattedyrene havde levet næsten ubemærket omkring dinosaurernes fødder.
Nu fulgte de giganternes spor, og det blev deres tur til at dominere planeten. Gondwanas tid var også ved at være til ende. Sydamerika, Antarktis og Australien gled endeligt fra hinanden. Gabet imellem den blev bredere og bredere og blev til et dybt ocean. En stærk havstrøm begyndte at cirkle om Antarktis og lukkede kulden inde på Sydpolen. Da storkontinentet blev splittet op, blev Gondwanas pungdyr delt. I Sydamerika kom dyrene i konkurrence om pladsen med indvandrere fra nord. Men de dyr, der blev tilbage på Antarktis, gik en grummere skæbne i møde. På den anden side af det kolde hav tegnede der sig en lysere fremtid for Gondwanas pungdyr på det nye store økontinent Australien, der stødt og roligt drev nordpå. Australien var i den første tid som isoleret kontinent et mere behageligt land, end det er i dag. Dinosaurerne var væk. Der var ingen store frygtindgydende rovdyr. For pungdyr og for store fugle, der levede og rugede på jorden, var Australien det forjættede land. I regnskovens lysninger gjorde en gabakaldihanner og hunder kur til hinanden. En gabakaldierne var planteædere på størrelse med et får. Deres efterkommere skulle blive nogle af de største pungdyr, der har levet. Oppe i træerne levede primitive possummer og kuskus, dem der nu kaldes pungaber. På skovbunden rumsterede små protokænguruer og punggrævlinger. Her i regnskoven, Australiens dybe grønne vugge, blev kænguruerne mangfoldige. Men der lå barske tider forude. Istiden begyndte at gøre sig gældende fra polområderne. Andre steder faldt der mindre regn, og søerne udtørrede. Den gamle, frodige verden var ved at forsvinde. En ny slags skov, mere tør og åben, erstattede regnskoven. Efterhånden som pungdyrenes levesteder blev anderledes, ændrede dyrene form og levevis. En af Ngabakaldias efterkommere var den tunge Palorchestes, der levede af træernes bark. Palorchestes størrelse gjorde den i stand til at nå højt op ad træstammerne, og det gjorde den overlegen over for Thylacinus, pungulven. Men selv Palorchestes var lille, sammenlignet med Procoptodon, en kortsnudet kæmpe kænguru, der udløs af træernes blade.
Procoptodon var 3 meter høj og vejede mere end dobbelt så meget som en voksen mand. Flader af polarisen bredte sig nordpå. Australiens skove tørrede ud og døde. Ørkenen blev stadig større. I dens rand lå saltsteppen, hvor der græssede flokke af diprotodon. Diprotodon var på størrelse med et næsehorn og det tungeste pungdyr, der nogensinde har levet. Thylacoleo, pungløven, var til trods for sit navn kun på størrelse med en leopard. Den var ikke i stand til at dræbe en voksen diprotodon. Men arme det ungdyr, der ikke sørgede for at holde sig tæt ved flokken. Thylacoleos tandsæt var anderledes end andre rovdyrs, fordi den stammede fra pungdyr, som var planteædere. I stedet for store hjørnetænder havde den spidse fortænder og helt specielle forkindtænder, der var som store, knivskarpe mejsler, der kunne skære gennem kød og knogler. Den største kødæder var ikke et pattedyr, men et krybdyr, en gigantisk varan. Megalania var en kæmpe sammenlignet med alle nulevende varaner, både i Australien og på Komodoøerne. Den blev op til 7 meter lang. Den var i stand til pludselig at fare frem, og den kunne overmande selv en stor tung diprotodon. Men hvorfor spilde energi på selv at nedlægge sit bytte, når man ved at skræmme andre kan stjæle deres rov? For mindre end 100.000 år siden var Australien stadig giganternes land. Kæmpemæssige, strusseagtige fugle åd løvet højt op i træerne, som var de giraffer med fjer på. Der var også planteædere blandt krybdyrene. Den hornbærende skildpadde gnavede af det seje løv på de tørre buskvækster. Skildpadden var godt beskyttet, men dens bedste forsvar var dens hurtige slagrefleks med halen. Australiens isolation var for længst ophørt. For 15 millioner år siden støttede den australske kontinentplade ind i den sydlige rand af Asiens kontinentplade, og de indonesiske øer krøllede op og blev til trædesten imellem de to verdener. Fugle og flagermus kunne med lethed flyve over de smalle havarme mellem øerne. Derefter nåede den første gnaver frem fra Asien. Et sejlivet og modstandsdygtigt dyr, der gik i gang med at tilpasse sig de nye livsbetingelser. Men de næste, der ankom, ville tilpasse Australien efter deres behov. Homo sapiens, mennesket, kom til Australien for ca. 60.000 år siden.
Mennesket bragte en kunnen med sig, der kom til at omforme kontinentet. De fremstillede redskaber og våben, som gjorde dem til Australiens mest effektive rovdyr. De udlagde den nye verden i forhold til deres eget sprog og deres egen kultur, og gav deres erfaringer videre til de efterfølgende generationer. Og frem for alt, de kendte til brugen af ild. Med ilden omskabte de landskaberne. År efter år afbrændte de plantevæksten, indtil der kun var de planter tilbage, som kunne tåle afbrændingerne. Løvskovene, som havde skabt et naturligt kredsløb af regnvandet, forsvandt, og tørke blev hyppig. Om det var ilden, tørken og miljøændringerne, eller det var de nye indvandrere spyd, der udryddede Australiens største planteædere, ved man stadig ikke. Men man ved, at dyrene var forsvundet for ca. 20.000 år siden. De dyr, der overlevede, var små, vagtsomme og hurtige. Da næsten alle byttedyr var væk, uddøde de store rovdyr også. Til sidst var der kun pungulven tilbage. Men for 4.500 år siden forsvandt pungulven også, drevet i døden af dingoen, vildhunden, som mennesket havde indført til Australien. Pungulven overlevede på Tasmanien, indtil en ny bølge af indvandrere udryddede den der. Fra kysten så Australiens urbefolkning noget, der lignede store hvide havfugle, rolige og yndefulde. Men bag de svulmende sejl var der lodrette master og vandrette reger. De nye indvandrere var et folk, der gik ind for lige linjer og rette vinkler. Stenmure og stoltrådshegn. Penge og handel. Europæerne ville have det nye land til at ligne det gamle, de havde forladt. De indførte husdyr med hårde kloge, og med økser og motorsave begyndte de at omdanne landskabet. Der kom flere og flere nybyggere til landet. I dag drager de fleste af dem sjældent væk fra stenbroen i deres byer ved havet. For mennesket er i dag er et årti en æra og et århundrede en tidsalder. Men i det australske kontinents egen tidsregning er den tid, der har levet mennesker i landet, kun så lang som et sekund. Den australske kontinentplade bevæger sig hele tiden nordpå. Men det Australien, vi kender i dag, har stadig 50 millioner år for sig selv, inden det støder helt og definitivt sammen med Asien. Til den tid vil menneskene og alt, hvad de har udrettet, med sikkerhed være gået samme vej som dinosaurerne og det store pungdyr, diprotodon. Og til den tid vil arter, der endnu ikke har set dagens lys, gå i land fra den australske ark ved den lange rejses afslutning. We'll be right back.
Inden vi lukker og slukker for biografen i dag, så skal du lige møde en skaldet fyr, der ikke bliver behandlet særlig godt. Det gør han ikke, fordi folk synes, han er skræmmende. Men i virkeligheden, så er han rigtig, rigtig flink. Det er jo altså ikke altid, at verden behandler en, som man har fortjent det.